Bare sæt et mærke på din bold, så du kan genkende den. Bare spil din bold, hvor den ligger godt. Bare spil en ekstra bold med, hvis du er i tvivl. Er du usikker på, om du kan finde din bold, eller om den er out of bounds? Spil en ekstra bold. Bare spil en ny bold, hvis din bold er væk eller out. Hvis din bold er væk eller uden for banens grænser, må du slå en ny bold derfra, hvor du tror, den er blevet væk eller gik ud. Bare flyt det, hvis der ligger noget i vejen. Hvis din bold rykker sig, skal du bare lægge den tilbage. Bare samle din bold op, hvis du har brugt 10 slag. Bare tæl de slag, hvor bolden er ramt. Hvis du ikke rammer bolden, så pyt med det og prøv igen. Bare brug en putter på greenen. Den er lettere at ramme hullet med. Bare start alle huller med at bruge en 10. Det gør det lettere at få en god start på hvert hul. Bare rør sandet i bunkeren, når du slår din bold. Det hjælper dig med at få bolden op og ud på banen igen.